Og nu bliver fisken taget skrækslagen, og han bliver castet. Det er kun godt. Ja. Det er godt med nogle naver. Nå. Jamen, det er så anden runde igen, fordi vi spiller på Secure Spil 2. Det er sådan helt rart som caster. Så behøver man slet ikke tænke over, hvilken runde det egentlig er. Så kan vi bare se på mappet og regne ud, hvilken runde det er. Selv finalen har et startmap nu. Det var den der Cloud Kingdom. Ja, Cloud Kingdom. Og det er den nu. Han kan komme ud på E3-træk i aften. Den gule Taran her. I form af Slik Puff Pumf. Også kendt som Erik, kalder jeg ham. På her på de gule hjørner imod Mr. Fish. Eller Fisk. Sagt på godt dansk, ved man, han er fra Tuberon. Det er vist en af de få fiskehavne, der er i Danmark efterhånden, er det ikke? Ej, Hirtshals og Frederikshavnen også. Nej, det er rigtigt, man skal helt deroppe nu. Den i Esbjerg, den eksisterer jo ikke mere. Selvom de er med at påstå, at det lugter af fisk dernede, men der er nu ingen fisk, så det må være noget andet. Så du leger med en fucking mønt. You haven't seen anything. Eller så du bare og kaster med penge i dit rige svin. Ja, det er heroppe i Jylland, der giver vi penge til alle, der er klog nok til at bruge her. Og lad os se, han sender faktisk en 14 drone ud. Jeg ved ikke lige, hvad han har tænkt sig sådan at ville se med den. En gas-timing måske? Gas-timing og... Ja, den kommer faktisk. Lignende, om man går 2 racks. Også lige det for at nå at komme ind i Taran's Banes, inden han waller helt af. Men vi kan se ud for Eriks building placement. Jeg tror, han vil gøre plads til en add-on, muligvis Tech Lab. Så, og... Ja, enten Reaper Expand eller de normale Hellions. Ja, jeg tror på Reaper Expand, for sidst vi så ham gøre det her, så var det... Jeg stod stadig fast og sagde, at det var for Hellions, når han ville gøre det. Men der gjorde han en Reaper. Så nu siger jeg bare Reaper. Han gør bare det modsatte af, hvad du siger, så det er Hellions i dag. Ja, det er det sikkert nok. Så Fisk, hvis du så lytter med, så er det Hellions. Og det er en Reaper. Det er Battlecruisers! Ikke, det er Proxy Battlecruiser. Ja. Han løfter tech-ladet op, men vi ser Hatch First fra Fisk. Han tager gas og expo. Eller gas og pool hedder det. Ah ja, okay. Erik, han, den der drone blokerede lige for den der supply depot, så... Men han fik smækket den ned alligevel. Der har han altså APM der til at starte med en god æg. Den ligger også på 160 lige nu. Selvom det nok ikke er effektiv APM, kunne jeg ikke forestille mig. Så meget har jeg heller ikke at lave de første 5-6 minutter af et StarCraft 2 spil. Nej, du er lige lidt robotagtig. Er jeg robotagtig? Ja, hvordan bliver forsvandt nu? Ej, altså generelt, det eneste, der er lavet, det er enten at spamme, smide bygninger ned, og så pære dine workers op, så de er på de close minerals. Ja. Det er han ikke så stor en fan af, kan jeg se. Men han er også Taran, så... Ja, det behøver man ikke rigtigt. Taran er ligeglad. Ja, netop. Og en lille bunker, der er nede, bare fordi han kan. Ja, det er bare for at få sådan nogle drones til linen, der... Og muligvis, hvis han så... Men han vælger faktisk ikke at target den der SCV. Han targeter bunkeren lige nu. Så det kan blive... faktisk godt være, at den går op, og der er altså en... Ej, okay, den går lige op, ja. Men den var så næsten over mappet, den her kære Reaper. Ja, hvis den var gået op på Reaper, når den kom ind, så kunne vi godt have sagt GG. Det er så svært at klare sådan Reaper i en bunker. Og den kan bare dræbe uendelig mange cirklings. Ah, der var det første kill i hvert fald. Men den her Reaper her, den bliver shot down, så snart de her queens kommer ud, og der popper den første queen i naturalen. Og den i mainen er på vej. Mellemtiden så tager jeg ikke bare en expansion, og får reactor og factory ned. Ser det ud. 2020 står der i workers lige nu. Men lad os se, hvornår han vælger oven. Ja, det var... Så vil lige Erik, han vil prøve at hoppe ind i mainbase med de her to Reapers. Ja, han har lavet to. Ja. Og det, ja, der skal desværre tre Reapers til at one-shot en drone. En, så... to, han har fået tre drones indtil videre. Tre drones. Og så skyder han lige lidt på en 200 liv søg cocoon, bare fordi han kan. Ja, og så får han bumpet lidt den her fine spawning pool. Vi skal jo... virkelig udnytte, at de kan dræbe bygninger så hurtigt, det mister de jo den evne i Heart of the Swarm. Det bliver jo sørgeligt. Ja, det synes jeg er lidt, altså hvad fanden skal man så bruge dem til? Også før i tiden, da de nerfede speeden, som man skal have Factory for at få Weaver Speed. Altså, de gjorde det jo på grund af 2v2. Jeg har aldrig hørt om en 2v2 balance før, men jo, ingen har det var derfor Weaver Speed blev nerfed. Ja, og hvis vi han får dræbt en enkelt Reaper i trade for drones. Nej, ja, circling, undskyld mig. Men det er blevet shot effektivt ned. Mellemtiden så... Erik han får nogle pumpede Hellions ud. En enkelt Marauder og stemmer i gang. Og et tredje command center. Jamen hvorfor ikke? Altså han har jo mineraler til det.
Så kan man lige godt smække dem op så tidligt som muligt, og så lave dem om til en orbital. Det giver både flere mules og mulighed for at producere flere SCVs. Og når han alligevel ikke pumper så hårdt med Weens lige nu, men går med Waters, så har han jo mineraler til overs. Ja, Marauderen den har generelt en længere build time end marinen. Mm. Så den, altså, man bruger lidt mindre minerals per sekund, kan man sige. Og ingen concussive eller combat shield, han går efter stimpack først. Åh, 4 Hellions. Og en enkelt safety spine quarter, som ikke overhovedet er klart, er færdig endnu. Så han kunne faktisk godt køre ind her. Nej, det vælger han så ikke. Ej, der er 3 queens. Ej, han er 3 queens ude, og de to circlings der. Det er circlingsene, der gør ham sikker. Ja. Fordi det er som missile turret. Så bare du har link speed, så er du sikker mod alt. En macro hatchery. Allerede fra fisk. Det er måske lidt tidligt, synes jeg. Nej, det er meget standard. Han går nok efter noget tobas muta. Men generelt så er de ikke så effektivt over for det her hurtige 3 command centers i basen. Og nu kommer der så barracks ned fra Erik af. Ja. Så han går i gang med de her kære marines. Nu har han også sin økonomi op at køre. Med 3. Sådan der. Yes, flere mules. Let's mule. Og en hel masse hellions. Der er faktisk 8 hellions ude lige nu. Der skal ikke en masse og links ud, så hvis han kan fange dem her på et godt område, så kan han få taget en masse hellions ned, men tror jeg, kan holde øje med sin hellions så lægge sådan noget ske. Ah, det kunne jeg godt lide, han lige gjorde det her. Fisk, han cancelede hans creep tumor. Altså, det kan du faktisk gøre, når den er i gang med at blive bygget, og så kan du bygge den igen senere, hvis du kan se, den bliver nakket. Ja. Det er der bare ikke særlig mange søgs, der bruger, og jeg glemmer det også selv altid. Og det er noget, jeg faktisk meget indrømme. Det er ret god, så synes jeg selv. Men, Rikke, du er god til alt, ikke? Jeg har bare høj APM i starten af spillet. Det skal bruges på et eller andet. I stedet for at sidde og sparke til væggen. Så du sidder simpelthen og nedstiger dine creep tumors, indtil de er usynlige. Jeg sidder og babysitter dem. Og... ja. Nå, lille sjøl creep tumor. Så husk det. Meld jer til Rikkes Army, om det er så en creep tumor eller circling. Jeg babysitter alt og alle. Og det lykkedes faktisk for fiskere at snige en enkelt creep tumor ud. Men resten er forsvundet, så det her creep stille og roligt trækker sig tilbage. Det er faktisk klassisk Taven-strategi, det her med at holde søg på to baser og tvinge den her creep tilbage, så de ikke sådan stille og roligt kan løbe ud, fordi søg er altså ikke glade for at gå imod en Taven her off-creep. Nej, det har man helst engage på creep, så ens baling så hurtigst muligt. Og spejret er lige ved at være færdig sammen med balings speed. Han får lige taget den sidste creep-tumor. Øj, ja, så er der så ingen. Og nu har han så placeret den creep-tumor, hvor han potentielt skulle placere et hatchery. Hvis han nogensinde skulle tage den base. Så det var måske ikke helt så god placering. I så fald vil han kunne dræbe den. Ja. Det er et smart trick, man lige kan lave med Helion, så man kan sætte en enkelt Helion hen oven på creep-tumoren. Og sætte de andre til at skyde på den. Ja, hvis man ved, hvor den er. Ja, og så vil creep-tumoren stadigvæk tage skade. Ja, det gør det. Det er jo rent splash damage. Det er jo meget smart. Det er genialt, det der. Så ser vi en tredje base, der også skulle til at blive taget fra fisk, den kommer her. Og han sendte lige hans army med for at sikre sig, at der ikke var en helgen deroppe, som nærmede den brug. Men prøv at kigge på webaccountet, det er jo helt klart Jacks fordel. Ja, men han har fortsat med at producere ud de her 3 command center, så plus. Der er så 7 muta ud af så mange marines, er der altså heller ikke. Nej, der er først 18-19 marines, er vi ved at være oppe på. Men kommer der et stort push ind i midten af mappet. Ja, nemlig. Det ser ud til, at han har masser, der er meget få marines, så når han først lige får cleanet det marine op med hans lille army, så burde han kunne tage det. Lad os se, hvordan det her, det kommer lidt an på Michael. Ja, hvordan, afhængig af hvordan han... Og som det lykkes ham at måske snipe den der tank. Ja, der er jo kun enkelt tank, så Aune går her på han. Den skal fokusfire de banelings. Det er ikke rigtigt. Det her, det kan komme til at se meget, meget slemt ud på fisk. Han får ikke rigtig... Han sender dem alle som tankgreb, sidst tanken, så... Ja, banelings og seed tanks, det er ikke en god, det lykkedes faktisk for ikke at tage den tredje base nu, altså det er stadig en... Det er den orden, der cancel. Det er det ikke, nu får han taget en masse af Helions ned, der banelings er ret gode for Helions, da Helions er light. Men det er det katastrofalt for Fisk, han har mistet sin tredje base, og han er bagud på drones. Og jeg vil også sige, at han er bagud på tech. Der er ikke rigtig nogen fordel, han har. Nej, Erik han trækker sig bare nu, det er klassisk, hvis du er foran, så kom mere foran, og han tager sin tredje nu. Med det Orbital Command, han byggede for lang tid siden. Jeps. Så han har det fint, han har Turken på 2 baser imod hans 3 nu. Og nu bliver han, og der står en enkelt Marine her for faktisk en 9-4.
Så hvad gør Fisk nu? Vælger han at gå all in på to baser, eller vælger han at tage dobbelt X på nu her? Jeg tror, han vælger i hvert fald at tage en. Jeg kan godt forestille mig, at han tog en til med det samme. Yes, og dronen er allerede undervejs deroppe. Og hvad så, Erik? Så ligger bolden hos dig. Ja, altså generelt alt det Erik, han skal gøre lige nu, bare få et stort sea tank count up og en for eller to, måske tre, og så bare move ud, når han føler sig sikker, mens han tager en fjerde base. Og bare holde sin upgrade kørende. Og så bare tage sådan lidt skade som muligt med de her mutas, men han er... Generelt, hvordan hans upgrade, han har plus 1 til mutas med. Man vil helst ikke begynde at snipe missile turrets med mutas, før du har plus 2. Det er først der, dine mutas begynder at skade rigtig meget. Meget hurtigt. Lige sende de her mutas ind for at dræbe de her få hellions, de er ude af verden. Det gør han også, men der var kun en enkelt. Erik har kun 1-1 på hans marines, og har ikke begyndt at opgradere noget 2-2. Jeg tror faktisk, han mangler et armor i. Nej, han har armor. Han har en idols. Nu begynder han også. Han har, det begynder han. Okay, synes nok. Og laver og producerer 10 marines ad gangen. Så det marine-kamp vil meget hurtigt blive meget, meget stort. Og er i gang med at lave et sensor tower, så han kan løje med de her mutager, som bliver ved med at flyve rundt over det hele. Nu begynder han faktisk at kunne snakke missile turrets, da han 2-hitter dem. Ja. Eller det tager 2 volleys her fra den her muta-flok, før den er dræbt. Men counter begynder at dwindle lidt nu. Han er nede, han er gået fra 20 til... der kommer Mars Marines her, der bare... Det er ikke, du skal ikke engage. Hvis jeg får mutas mod Marines. Mister lige 4 mutas her. Ikke godt. Wow, drop op, den fjerde gik lige ned. Det lykkedes faktisk for mig sammen alt bortset fra en op. Men nu kommer de her mutas her og intercepter det. Og han nok kunne få en 2 Marines ude. Og han overlever, Isavana! Ja. Okay. Ikke. Ew. So long, kære Marine. Og nu prøver han ikke, nu er der så lige blevet smækket 5 missile turrets op. Den for de to, han lige smækkede. Så jeg vil nok ikke flyve derind, kære Mr. Fisk. Hvis det var mig. Og jeg tror faktisk, den første tor er ude, yes. Og den anden er på vej. Men noget ved Fisk spil, jeg ikke kan lide generelt, det er... Han er meget lav på drone count. Det kan muligvis skyldes, at han ikke har rigtig... på lov til at have sine baser, men han er også virkelig lav på upgrades. Han har ikke begyndt 2-2 endnu, men er allerede gået ud i Infestors. Og Hive Tech, før han overhovedet har fået plus 2 til sine links, det er generelt ikke det, du ønsker som Zerg. Du vil gerne have bare 2-2 ud til links så hurtigt muligt, så du kan begynde 3-3, når du får Hive op. Altså jeg tror nærmest hans sidste desperate chance for at vinde det her spil, den ligger i at tække så hurtigt som muligt, han overhovedet kan til Bulgårds. Ja, yeah, det er jo rigtigt nok. Fordi Erik han har maxet ud nu, og han har ingen Vikings ude overhovedet. Han har en masse Marines og nogle Force. Jeg tror Erik han kan generelt gå ind og dræbe ham nu. Det der tror jeg også. Der har været mange banelings. Men vi har før set Erik være lige passiv nok. Ja, han har lavet folk komme tilbage før. Det er generelt finalen mod Dream Bunny, hvor han lod ham komme tilbage. Ja, det er finalen fra sidste uge. Den kan man gå ind og se umiddelbart efter den her Kings Cup faktisk. Jeg tror, den er i gang med at uploade... Der var en hel uge om at uploade. Nå, nu ser det ud til, at der sker noget action her. Ja, det var nogen, der faktisk var til vanen i weekenden, Mr. Wagon. Nå, ja. Andre, der sidder og spiller LOL hele weekenden. Ja, nemlig. Jeg har ikke lavet en skid. Ej. Lad os se, hvordan det her det ender. Der er faktisk så varmt på de her Marines. Det er en god engage på det her. Oh. Der faldt 50 supply fra Erik siden meget hurtigt. Men de her Marines, de kigger også. Ikke for ham at cleaned op, men det var et hæderligt forsøg. Men vi kan simpelthen se, at der er ingen reinforcement for vej rigtigt. Der er 12 links i produktion fra Fisk side. Og han har ikke været ret god til at holde op to pair med hans makro. Altså man især kan ikke stikke af for søglings. Ej, det kan man ikke, medmindre man er en helion, så har man... Ja. Noget han godt lige gjort, det var at pick den floor op med hans medivac og redde den. Men altså, han er så langt foran, at det does not matter. Lad os se her, der er en lille mini her fra Erik og en helt masse søglings. Men det var faktisk rigtig, rigtig godt gået, det der Fisk. Ja, det var en god engage, men han fangede ham off guard, hvor han ikke havde sin siege tank sieged op. Og rigtig, rigtig mange længe, så fik en god surround, og så lykkedes det faktisk, fordi banelings har kommet ind midt i Marines og springe det meste i luften. Vi skal have nogle drops her op i 3. og 4. basen, samtidig med at han laver et push. Erik, så tror jeg, han har den hjemme, fordi den eneste økonomi, PT, han har Fisk, det er 3. og 4. basen deroppe. Hans natural expansion er ved at være minet ud hernede. Og hans main er helt færdig. Og nu kommer der drops i main, det eneste sted, hvor det faktisk ikke er nødvendigt.
Ja, Så men han han kan kan stadigvæk, spille han kan tage Greater Spire ude. Ja, man kan nok tick, men altså. Det Greater Spire, det er hans ene chance for at komme tilbage i gamet. Men han kommer ikke derover, Erik. Han har ikke set, han kan se drop minimap, men han reagerer ikke endnu. Åh jo, der kommer links op nu. Ja, han nåede desværre, han nåede unload før. Og han kommer ind i sådan en god choke, kan han muligvis få gjort noget, men han picker bare op. Og du ser en Greater Spire gå op, så Erik, han har et Ghost Academy, der lige er gået op. Og der er drop op i den fjerde base også. Ja, nu kommer den. Sådan der. Masser af drop. Yes. Det er sådan, man skal spille Tavern. Så super annoying, som man overhovedet kan være. Men det bedste måde at spille Tavern på, det er på Mars Marine ind til 25 minutter marken. Og have 3-3 upgrades fra 12 minutter. Og bare drop over alt. Ja, en god formel her, så det lykkedes faktisk for ham at tage både Marines og Medivacs ned. Men der er Marines i main igen, og hvis ikke nu havde sin Michael til at gå over og nakke de her Greater Spire, så tror jeg godt, vi kunne se fisk i GG, men så. Jamen, han har allerede 5 Broodlords op og 4 mere på vej. Ja, men altså. Vi ser en nuke fra Erik. Ja, hvorfor ikke? Og det er det mest trælse i verden at se ens Greater Spire gå ned, fordi den tager, hvad er det, næsten 3 minutter at bygge igen. Ja, så kommer han til Spire, og så Greater Spire. Ja, sindssygt langt. Og han får også, hvad var det, han fik ned der? Det var Banelings Nest. Så heller ikke flere Banelings. Og nu får han cleanet det her op. Jamen det. Og Erik er stadigvæk foran med 40 supply, og han foran med, hvor der vel til slut rundt. 1, 2, 3, 4, 5. base. Han har taget 4 og 5. Ja. Og tager gassen og producerer Ghosts nu. Det er Ghost og Snipe. Ja, de er jo ikke blevet nerfed nu, så de er stadigvæk ret OP, når det kommer til at dræbe Broodlords og Ultrines. Nå ja, de er ikke blevet patchet, nej. Det er rigtigt. Nej. Ikke endnu. Hvor meget skade ikke. Skal vi lige finde en Ghost her? Hvor meget er det en Snipe? 45. 45 og Ignores Armor. Så hvad er det? 6 skud til sådan 225. Du er matematiker, Rikki. Hvad er det? 45 divideret med 225. Det må du spørge mig om en uge, når jeg er gået af ferie igen. Vi kan lige hurtigt regne på det. Så lad os se her. 2 Vikings. 4 Vikings mod en ordentlig røv på Bigos. Og et par mutager. Det kunne faktisk godt være, at han måske kunne bryde igennem det her. Med de her Bootlords, der han har stadig et par mutager til overs. 4 mutager til at beskytte dem og nogle infestors. 5 snipes. 5 snipes, ja. Nå, tilbage til action. Og han bruger sin energi på at cloak dem. Det er lidt dumt. Jeg synes, han skulle have brugt dem på snipes i stedet for. Jeg tror generelt, at det kan være vores champ, han, det er altså bedst af en, det her. Jeg tror, han kommer ind nu, fordi der er ikke mere energy tilbage på de her infester, så han kan ikke. Der er ikke mere til at beskytte de her Broodlords. Og nu sniper rigtigt. Han de her Broodlords. Ja. Han havde et enkelt skud fra hoften, og det fejlede. Så tæt på, og han har ikke genopbygget sit spire. Jo, han har. Men han har ikke lavet den om til Greater Spire endnu. Hvor er det henne? Natron. Natron. Han har et fejlende rally point på nogle af sine baser, da han bare har links, der står rundt omkring hans hatcheries. Ja. Vi ser den der tearing building armor for Erik. Og der er en nuke i den tredje nu. Jeg ser, om han opdager det. Jeg har ikke lyd på det, der hvor jeg ikke kan høre det. Hvad sker der? Jeg ser, om fisk han tjekker lige rundt. Der var den lille røde plet. Ja, okay, så trækker han sin drone. Godt set, Mr. Fisk. Jeg synes aldrig, jeg kan finde den skide røde prik. Sådan. Den nuke! Og så tjekker man ens baser. Og han får smadret op til at dræbe den her ghost. Inden nuken nok går ned. Nej, nuken gik ned. Nuken gik ned? Nå, ja, prøv lige at se på den hatchery, den er en tredjedel. Det er rigtigt nok. Jeg var bare busy med at sætte mine lydindstillinger til. Jeg havde glemt det. Jeg så Big Bang. Big Bang 2. Og lad os se om... han har 2 nukes med i produktionen nu, og en ghost undervejs over mappet her. For at smide i hvert fald 1. Og se om han når at smide 2. Ja, nu er han ved at få sit Greater Spire op igen. Lad os se om fisk han lige... han kigger med det samme. Okay, samme sted. Yes. Jamen Erik han bliver jo nødt til at... Hvad han ved? Han er 100 og... Hvad er hans supply? Lad os lige tage på units her. 8 Vikings, 3 tanks, 1 med Warder, 38 Marines. Altså herren er faktisk ikke så stor igen. Nej, men vi lige se på hvad... Hvad han hedder? Fisk han har. Han har 9 circlings, 1 Corruptor, 8 Morphing Broodlords, 8 Infestors, og så 2 Queens. Men altså, det er ikke fordi... Drop heroppe i toppen. Der røg den fjerde sgu. Og hvordan ser den her tredje ud? Og der droppede med manen, der ryger ikke noget. Han fik taget spawning poolen. Nå, okay, så nu er der heller ikke flere links. Nej. Hvad kan han bygge efter? Han kan bygge Broodlords. Broodlords? Og ingen det. Han har også taget Infestation Pittet. Ja. Han fik taget meget i manen.
Og noget, der virkelig er slemt for Fisk, han har 1-1 til sin Browns. Ja, han har ingen opgraderinger. Og pludselig er det ikke 3-3 med Reigns efterhånden? 3-3. Og Reigns har ingen upgrades til her, men han har små guder, der render rundt på kampbanen nu. Og bare Mars Snipe lige Ghost, så... Så mange investors lige her. Og de har faktisk sindssygt meget energi. Bare GG. GG? Nå, okay, han vil slet ikke... Jamen, han mister lige 5 Brute Lords til Cloak Ghosts. Nå, han snipede dem bare lige ud. Jamen, jeg så på den tredje, hvor de der Marines, de stod sammen med alle de investors. Så vi sender champion videre. Selvom jeg lige var nervøs på hans vegne der et øjeblik.